Før så prøvede jeg at ligesom optage det, og så da jeg uploadede til YouTube, så forsvandt alt lyden til spillet af en eller anden mega irriterende lyd ting. Ja. Vi ser, hvor er vi henne? Vi er lige her. Skal jeg se om jeg gemte det for sidste gang? Jeg kan ikke engang huske. Ja, der er jeg. Fuck yeah, man. See, where are we going? Vi skal derhen, så det er forkert vej, det der. We're going on a trip in my favorite rocket ship. Wow. Oh shit. Oh shit. Undskyld, jeg hader dig. Jeg kan ikke lide at drikke dyr, jeg hader det helt vildt meget. Undskyld, lille kattedyr. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk, fordi jeg er så vant til at snakke norsk. Nå, jeg splitter dig ad. Jeg kommer til at græde resten af den her episode, fordi jeg bliver så trist. Vi ser hvad der er heroppe. Yeah. Det ser egentlig ud som om vi skal derover. Men fordi vi totalt sådan har lyst til at gå op der. Jeg skal lave lidt af headshot. Fuck yeah, man. Ja, nu er han i hvert fald død. Der. Yes. Så skal vi se hvad der er heroppe. En boks. Yes, jeg elsker bokse. Vi se. Shit. Jeg tænkte lidt langt over det. Det er fordi i sidste episode så fik vi en sådan en grapple ting. Altså en grapple crook-agtig ting. Ja. Og det var sådan en man kan ligesom bruge til at svinge på den her pickaxe, så man ligesom kan svinge den op og klippe i sin snor, og så kan man ligesom klatre op i den. Og det var det jeg skulle bruge, og så glemte jeg at jeg havde den. Så nu prøver vi lige forfra igen. Nu håber jeg ham der manden deroppe er død. Okay, det er han ikke. Så må vi bare snige creme. Oh, fuck you, bitch! Yeah! Men boksen er væk. Okay, det er deroppe vi skal. Men hvis det er deroppe vi skal, så skulle vi jo næsten tage derover. Eller det er egentlig lige meget ved at uanset komme herop. Men fuck this shit. Vi tager bare den her vej. Vi gider. Oh yeah. Et pergament. Sådan. Nu er det bare at fortsætte. Skal vi se, så vi skal hoppe op her. Fuck yeah. Og så klatrer vi lige op der vinduesagtige ting, der er lidt smadret. Vi se. Nothing important here. Så ved vi skal bruge den her krog ting igen. Spider-Man. Og så looter vi lige det her. Okay, vi tager lidt tilløb. 1, 2, 3. YOLO bitches. Oh shit. Jeg skulle lige være faldet. Men det gjorde jeg ikke, fordi jeg er totalt badass. Lara Croft her. Og rul. Fuck, der er nogen der.
Okay. Jeg tror bare han snakker i sådan walkie-talkie ting. Jeg skal nok ikke bruge den her. Where the fuck? Okay. Jeg kan ikke skyde om alligevel lige nu. Oh shit. Okay. Hvordan kunne han ikke se mig? Oh yeah, yeah. Okay. Oh fuck. Sådan, nu døde han også. Okay. Ja. Oh shit. Man må ikke tale. Jeg optager det her. Jeg kommer op om lidt. Nu skal jeg totalt redigere det her fucking lort ud. Ninja skills, man. Hvad fanden var det? Og så et lille vindue, der er smadret igen. Ja. Okay, skal vi se. Et tilløb, som vanligt. Og så siger vi YOLO bitches. Det er meget sejt, hvis hun kunne sådan en kampsport eller sådan noget, som kung fu eller noget. Så vi, hvis nu var vi mistet vores våben eller sådan noget, som jeg tror ikke, vi kan miste mine våben i det her spil. Hop. Er det Ana, der er her? Det er ligesom... Hvis der man skal have et valg om at dræbe hende, så skal jeg i hvert fald ikke dræbe hende. Det kan være, hun stadig er god, selvom hun er gået over på den mørke side. Nå jo. Og tæt på. Op her. Ikke den vej. Okay, jeg tror vi skal op og bruge den der krogen herovre. Det giver mig sus i maven det her, barn. Der var ikke nogen ting her. Sorry about that. Sneaky. Måske har de fundet den. Det var en source, som alle leder efter. Oh shit. Holy crap. Ouch.
Okay, skal se. Jeg er så dårlig til at skyde, mand. Sådan. Fuck. Okay, så har vi lige den anden. Shit. Au. For helvede. What is that? Det skulle være et eller andet nede i det her hul, som der ligesom skulle stoppe dem der, altså, så lige så det på pause, sådan her. Altså nede i det der hul, der er sådan nogle mærkelige væsener, tror jeg. Fordi så man skal stoppe de der onde folk, der hedder Trinity. Og så nu skal vi måske, finder vi måske ud, hvad der gemmer sig dernede. Okay, skal vi se. En båndoptager, yeah. Sådan. Hvad er der herovre? Og der er bare nogle flere af de her. Der kan man, de her blade kan man bruge til at ligesom at lave sådan noget, sådan nogle helingsagtige ting, sådan så man ikke er skadet. Okay, vi har stadig alle vores våben. It has to be. Skal vi se om det kan upgrade. Så tager lige den sidste ind i her. Sådan. Sådan. Skal se igennem her. Creepy. Oh fuck. Ad. Klaps. Shit. Sådan. Så behøver han ikke at ligge her og lide mere. The fuck. Det her, det er creepy. Oh shit, det skulle jeg have fundet, jeg ikke har gjort. Nå, vi døde i det mindste ikke. Det er altid noget. Det var lidt pinligt. Måtte lige tage et screenshot, sådan så jeg kan få en thumbnail hertil. Okay, så alle de her, det er nogen der springer i luften. Så vi skal sikkert kæmpe mod et eller andet mega stort creepy væsen ting, der har dræbt alle de andre mennesker. Shit. Der var en source.
take it or leave it. Oh shit. Oh shit. Oh fuck. Dø din motherfucker lort. Oh shit. Son, revenge, bitch. Burn alive. Headshot, bitch. Okay. Dø. Yeah. Og det betyder godt, jeg tror, nogle af de der bedste måske. Jeg tager lige deres ting. Okay. Der var lige en mere der, som jeg ikke havde taget fra. Eller 2. Flaske. Ser det ud som vi skal til at ud igen. Gennem her. Shit. Vi laver lige sådan en gift. Sådan. Shit. Yeah. Mega badass. Okay. Se. Surprise, motherfucker. Så med en gang de kommer ind, så sprækker jeg dem. Fuck, jeg kan ikke se en skid. Sådan. Sådan, nu har jeg fået et nyt objektiv. Skal se om vi kommer næste gang. Og ja. Farveler. Og ses næste gang.